Hej, velkommen til Kaffe Mekkas unboxing videos. Vi vil i dag vise jer den nye La Marzocco Linea Mini. Den seriøse hjemmebaristas drømmemaskine. Og vi tager den nu step by step, hvad der er med i kassen. Det var sjovt nok en kasse mere. Nu kommer det sjove. Her i kan jeg se, der er accessory kittet og den der quick start guide, som er med til sådan en fin maskine her. Og hvis vi lige starter med at kigge, hvad der er i den her. Og en fin guide. Brugsanvisning på dansk, norsk og svensk. Brugsanvisning på engelsk, tysk, italiensk og fransk. Der er rensesæbe, kaffiser til backflush af maskinen. Der er en smart steam pitcher med La Marzocco logo på. Der er 58 mm commercial sized double spouted stainless steel portafilter. Der er en single spout med os, med den aftagelige spout hernede. Der er 4 forskellige kurve med, hvoraf den ene er en blinddisk til backflush. Der er en single præcisionskurve fra VST, en 7 grams. Der er en rustfri La Marzocco 17 grams. Og ligeledes en rustfri La Marzocco 21 grams. Så det vil sige single, dobbelt, triple, for uden de to, der allerede sidder i. Så det må man sige, det er jo rigtig fint. Og for første gang leveres den med en rigtig stamper. Og den er altså rigtig lækker at holde med. Rigtig fin, 58 mm. Og der er jo 2 i en, det vil sige, når du kører med single, så er det den her side, du bruger til at tampe med. Og dobbelt denne her side. Så det er en 2 i 1, de har lavet den her gang. Og det er rigtig fint. For uden det, så er der 2 vandtest kit med, så man kan teste sit vand hårdhedsmæssigt, for at finde ud af, hvordan er vandet, inden vi sender det i maskinen. Man kan læse her på, hvad La Marzocco de forventer, der er af hårdheder i vandet, og det står alt sammen her. Det er ret nemt at finde ud af. Men lad os gå til den lidt mere seriøse del herovre, selve maskinen. Vi pakker det rigtig flot ind, kan man sige. Der er jo tale om en dual boiler maskine, hvor vi for første gang har lavet en mikroboiler, hvor La Marzocco før i tiden altid havde Grupo Saturator. Nu har de prøvet at lave en mikroboiler i stedet, hvor der sidder en boiler lige over bryghovedet, der er på størrelse med min knytnæve. Det gør, at vi meget, meget hurtigt kan styre temperaturen både op og ned. Men se, der står den her. Det er også bare en støtte.
en gang, hvor fint den er. Og det er jo det, man kalder en manuel maskine, hvor du har den velkendte steamarm fra Linea Classic'en. Slow flow steam tip gør mælkeskumning til en leg. Masser af tryk på dampen. 1,9 bar. 3 liter dampkedel. Varmvandsudtag til din americanos. Manometer for damp. Manometer for bryg. Og så er det jo en padelmaskine, det vil sige, at du har din start bryg her, stop bryg her. Det er en hands-on maskine, og jeg må sige, kvaliteten og finishen virker uovertruffen. Meget, meget lækkert. Drøbbakken, hvor der er plads til cirka 2 liter. Stiller vi lige her. Og så er der vandtanken, som også rummer 2 liter vand, hvor i man fylder vandet i der, og så suges det op i maskinen fra en lille slange inde bagfra. Og vi vil råde folk, der køber den her maskine, til at købe et resinfilter til at lægge i tanken her. Fordi en maskine i den her kaliber og til den pris, der er det vigtigt, at den får noget god vand. Eller noget godt vand og noget, der er blødgjort. Ja, så det var en unboxing af en Lamazogo Linea Mini. Jeg håber folk de fik det med, de skulle. Vi kan jo lige prøve for god ordens skyld lige at sætte det her sammen. Så vi kan få et sidste kig. Sådan. Og det var det.